Før vi begynder denne video, skal det siges, at den er præsenteret og betalt af Dubai Turisme. I sidste episode af Max og Co. besøger Dubai, fulgte vi familien, imens de udforskede et akvarium og den stærke jungle inde i Dubai. Og vi fik besøgt alle de forskellige lande inde i IMG Worlds. IMG! Episode 2 sluttede drastisk med, at familien Mønster besøgte et akvarium. Hvad vil der måske ske i denne vlog? Vil far hoppe i faldskærm? Møder familien Mønster Gordon Ramsay? Vil Naja og Max overleve denne heftige karusel? Find ud af det hele i denne vlog. Velkommen mine damer og herrer til familien Mønster. Besøger Dubai part 3. Vi er nu kommet ud fra der, hvor vi så fisk, og er kommet videre ud hen til waterpark. Og nu skal vi selv ind og svømme lidt. Der skal være nogle crazy ting her, så det skal nok blive grineren. Jeg ved ikke, om det er så populært at filme her, fordi at, der er så mange mennesker i badetøj, så ja. Så er vi kommet ind i vandland. Mit hår det ligner lidt nudler og bæk. Der er ikke så meget at filme lige nu, fordi ja, vi er ved indgang nu, så men I skal nok lige se rutsjebanen og sådan noget fisk. Bare regner du med at score nogle damer? Ah, ur er jo godt, men det er så langt væk, de bor. Man kan prøve, for det er så mørkt, man kan næsten ikke se. Oh my god, jeg vender tilbage, når det er lyst. Hele familien, det lige går derhen nu. Jeg gider ikke til at gå derhen, for hold op. Go far! Go far! Please find them back. Ej. Far har fået nok, han opgiver, han kan ikke mere. Hvad siger du, far? Ja, jeg synes, det er lidt koldt. Ja. Er det dejligt, Max? Åh, det er fandme godt. Nej, det er dig. Ah, det var fandme... Det var fandme vildt. Jeg er lige oppe på den der, som vi lige så. Hvad så? Hvad betyder det der røde og gule flag? Betyder det der hejer i farvandet, eller hvad? Det får vi lige om lidt, når vi går ud i det. Instagram pictures in progress. Så far, Marilyn. Vi er kommet ud på vandlandet, eller vi er faktisk stadigvæk inde i vandlandet, men vi har klædt om til normalt tøj, og vi skal tage ud og spise nu. Hvad er det, der er så specielt ved, hvordan vi kommer hen til vores restaurantleje? Vi skal simpelthen med en speciel biltøj. Vi skal med en buggy, hvad en buggy så er. Finder ud af det om lidt. Der er simpelthen en mand, der står og fejrer vand. Stor farvet vand. Far, du er ved at blive mega gråhåret. Det er så fint. Vi skal videre. Vi siger farvel til Hotel Atlantis nu. Der kommer vores Uber så lige derhen. Åh, nej, den gør jeg. Tak skal du have. Thank you. Hvad siger du, mor? Jeg lugter lidt af hvidløg. Yo! Vi er i, vi er i Dubai Resorts Park. Park. Vi er lige smuttet fra det der Atlantis Hotel der, så vi tænkte, at nu vil vi tage over i det her. Og det er tre parker. Det er Legoland. Legoland Waterpark. Motion Park. Og hvad hedder den der? Woody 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 Woody. Og lige nu der sidder vi og venter på sådan en... En golfvogn. Lige nu sidder vi og venter på en golfvogn. Vi fik vores... vi har fået vores golfvogn. Venner, så er vi kraftede med i Bollywood. Jeg ved bare, jeg er lidt talt ikke lige, hvad man skal forvente, hvad der sker, når vi kommer herind, men det finder vi jo nok ud af. Mor? Ja? Ved du, hvad det hedder, den der spirituelle elefant? Elefant med tæp på. Elefant, der er malet. Der var du vist lige på afvej der, hva'? Far, han skal ind og være med nu. Jeg tror, at vi leger sådan en der, og kører vi rundt og ser på parkerne. Ikke Naja? Jo. Vi har fået en anden mand til at tage et Instagram-billede af os lige nu. Thank you! Vi er i Legoland Dubai nu. I hørte rigtigt ikke Legoland Billund, men Legoland. Dubai! Det er stort set ligesom Legoland i Danmark, ikke? Og man kan ikke se mig. Ligesom Legoland i Danmark. Men det er det ikke. Mor, man kan ikke se dig. Kan man ikke se mig? Ja. Hold da sådan. Og så, men mor, der er også forløst. Og du er da lidt sjov sted at placere en mand. Bare lige sådan midt i ingenting. Bare lige lægge ham der. Ja, du ligger bare der.
Der er noget galt. Vi er lige kommet ud fra Legoland Dubai. Nej, jeg skulle til at sige Legoland. Jeg skulle faktisk lige til at sige Legoland Dubai, det hedder det også. Vi er på vej hjem af, fordi hele muligheden her lukker nu. Tiden er løbet fra os. Så ja, nu tager vi en Uber hjem, og så skal vi ud og spise, og så skal vi lave ingenting. Ja, det hørte du godt fra mad, og så vendte du dig bare om. Ja. Film. Ja, skat. Nu skal vi lige være alvorlige. Ja. Wow. Så. Så er vi her. Jeg tror, vi er overtræt. Ja. Vi ved ikke, hvor klokken de lukker, men de lukker ind i Legoland. Jeg har det på for Morten, det der. Hvad? Jeg har det på for Morten, det der. Med. For Morten også sådan her? Ja. Ej, for og så filmer han en skot og film. Film? Så må jeg også skotte jo. Kom så, far! Far! Far, kom så! Far, kom nu! Jeg havde spist noget morgenmad lige om lidt. Et hår lige bag. 2 sekunder, nu skal jeg lige have noget tøj på. Så har jeg noget tøj på. Ja! Yeah. Og udsigten, den er her stadigvæk med en sanden. Og hvad skal vi mere, mor? Så skal vi til noget, der hedder Bue Park. Og så skal vi op i verdens højeste tårn. Det er det allerførste, vi skal. Det var måske lige en vigtig detalje, du lige glemte. Det er der, ja. Verdens mindste tårn. Oppe i toppen, der svejer den. Så går den sådan her. Også, at vi skulle se springvand. We are all set to go. We are not all set to go. Nu er vi all set to go. Uber! Hallo! Copenhagen time! I will go to Copenhagen. Hej. Nu er vi inde i Dubai Mall. Gik igennem Dubai Mall for at komme hen til Burj Khalifa. Case of emergency. Yes. Jeg tror, det var elevatoren. Sekund, Jan. Det er sådan, man ligesom trykker på, når der ligesom man trykker 100 tår. Bare kom til at trykke på emergency button. Helvede, far. Er du ked af det, far? Ked af det. Vi er nu blevet seated med noget VIP. I VIP-lounge. Skammet væk fra alle de normale mennesker. Så mig og far, vi har lige fået sådan en her arabisk kop kaffe. Arabisk, ja. Hvad er det? Hvor lugter ris? Det smager fisk. Det smager virkelig af fisk. Det skal ned, Max. Nej, far, nu spilder jeg på. Åh, fuck, det går over. Hvor han på dit tid? Tag den nu, mor. For satan, det er jo kone. Det er virkelig fantastisk. Super. Så. Vi springer bare lige over køen her. Det var da godt nok ærgerligt, hva'? På vej ind i elevatoren. Den er en hurtig elevator, det her. Er I klar? Nu! On your right side, Big Ben Tower, and on the left, Eiffel Tower. Nu er vi snart over Parisetårnet, hvad fanden du hedder. Vi er 452 meter oppe i luften nu. Man har lidt ørepropper. Det der, det er bare, hvor hurtigt den kører over etagerne. Ej, det var ikke så slemt. Næh. Så er vi kommet op på 148. etage. It's a lemon and an orange. Skal vi lige se på sagerne, eller hvad? Det er det, hvor vi bor et eller andet sted. Oh, sh**. Så lige nu er vi på 148. etage, vi sidder lige og får et eller andet drik, jeg ved ikke hvad det er. Hvad kan man sige? Vi er omkring 800 meter oppe i luften lige nu. Så det... Jeg er lige kommet udenfor. Altså man kan se, så mangler vi stadig lige på etage nu, for vi helt oppe i toppen. Altså, jeg vil sige, at vi er pænt højt over. Hej hej. Så det... Og det ser ud til mor og far. Og nej, jeg kommer og joiner nu. Ej, optog du ikke engang. Jo, det gjorde sgu da. Hvad så, nej, hvad siger du? Der er lidt langt ned. Så ja, det var Burj Khalifa det her. Ja, det var det. Burj Khalifa. Der er Max go live på fjernsyn. Det er jo lidt fantastisk det her, det må vi jo erkende jer. Ja. Robin. Robin, du er med i bloggen. Så for savlen, så er vi kommet ud fra Burj Khalifa.
Lige bestilt noget mad et eller andet sted. Kan du godt lide det? Jeg kan prøve, at det var bøtter. Jeg synes, at det var lykker, men jeg har ikke noget. Jeg ved ikke lige, hvad det betød. Smager det godt, nej? Vi er lige gået fra restauranten. Vi er ud og kigge på noget tøj udenfor. Bare at tage lidt selfie i hele crowded. Han laver alle sine stories på Instagram. Dem laver han sådan her. Og så er der ellers bare tøj i lange baner. Far, den der, den er som skabt til dig. Nå, den er fandme også flot, den der. Er det min farve, det der, mor? Sort og guld. Ja. Det er lige dig, Mike. Vi har stort set lige været igennem det hele her. Der er ikke så mange boder, der er sådan 40-50 stykker. Så er det 7-10 boder med samme tøj og sådan noget fint. Så det har ikke rigtig været noget, der sådan har været værd at filme. Jeg vender lige tilbage, når vi kommer videre til næste ting, som er... Får jeg se. Far, kan du lige fortælle os, hvad der er sket? Jo, det kan vi da godt. Vi fandt lige en restaurant. Ja. Hvad står der? 78.000 at. Så skal man gange med 2. Og det er en vin. 156.000 kroner. Ah, easy. Kan vi have sådan en plads? Bare en enkelt. Bare lige en enkelt. Tak fordi I så den her video, og smid et like. Hvad sker det nu? Nej. Jeg har lagt med min telefon. God tur, far. Jeg synes, vi har prøvet det her før. Lad nu være med at lægge jeres kort ved jeres telefon. Du er den eneste, der gør det. Næsten på hver ferie, så ødelægger far kortet ved at lægge det ned til sin mobil. Hvad så, far? Hvor fanden er min mobil henne?